Tommy, nu har vi været her nogle dage og har fået den første kamp afviklet. Du var her ikke sidste år. Hvordan er dit indtryk af omgivelserne her på træningslejren? Jamen jeg må sige, det er jo absolut professionelle omgivelser, vi har her. Og vi har fantastisk dejligt hotel, hvor der er stille og roligt, god mad. Og der er hvile til spillerne. De bliver ikke forstyrret hele tiden, så de kan få restitueret og få hvile godt mellem træningerne. Og gode baner lige over på den anden side, så optimale forhold til en træningslejr. Og selve formålet med træningslejren, kan du riste det op? Ja, men altså udover det der ligger i det, at vi er sammen i alle de dage, så er det selvfølgelig træning og arbejde og forberedelse til turneringsstarten. Og det gør man allerbedst ved at være sammen på den måde her, hvor vi er fuldstændig koncentreret og kan arbejde hårdt og sikkert sammen og vide, hvad de forskellige laver. Så det er fantastisk at være på træningslejr. Det gør alle professionelle fodboldhold, så der har man virkelig tid og ro til at ordne en hel masse ting. Der er ikke nogen, der skal... Der bliver forstyrret om natten og alverdens ting. Her er det bare fred og træning og spise og fred og hvile igen. Så det er optimalt. Og du har været med på mange træningslejre i din karriere. Hvordan adskiller den her så fra tidligere? Jamen, den er jo ligesom alle de andre, ikke? Altså, det er træningslejre. Jeg kan godt lide det. Jeg elsker at være på hotel, og man kan virkelig koncentrere sig om sit arbejde her. Så det er som alle andre træningslejre. Jeg synes, her er det en god kombination af, at det er nogle spændende hold, at vi skal møde godt nok fra Norden, ikke? Men ellers så, der er mange forskellige spillere her fra forskellige lande, og man kan se lidt træning, og spillerne kan se nogle andre spillere fra andre lande. I dag har vi set en rigtig god kamp også. Så det er et fint område at være på træningslejre her.